Her skal du høre lidt om, hvad man kan gøre, hvis man oplever for dårligt træk i sin skorsten, og dermed røg ud i stuen indimellem. Jeg kan lige fortælle dig lidt om årsagerne først. En af de typiske årsager, det er jo, hvis man bor i byer ved siden af andre huse, hvor vinden så blæser ind over nabotaget eller dit eget tag, afhængig af, hvor vinden kommer fra, og laver sådan en turbulens ind over tagene. Så er det jo ligesom om, at når den kommer frem til din skorsten, så bliver luften proppet den forkerte vej, og så kan man altså opleve en dårlig stemning i stuen lige pludselig på grund af alt det røg. Den anden grund, også en rigtig typisk årsag, det er, hvis man har en kold skorsten. Det er altså en skorsten, der står uden for huset. Man kan jo altså have skorsten, der er bygget inde i huset, som går op igennem bygningen, eller dem, der står ude på den anden side. Og hvis de står ude på den anden side af din ydervæg, jamen så er luften jo altså iskold inde i den her skorsten, og den skal du jo så selv varme op ved pejsen eller brændeovnens hjælp. Og det er jo lidt svært i starten at få hul igennem, så der kan man godt opleve, at det er rigtig vanskeligt, og dermed altså får du en masse røg ind i stuen. Løsningen på det der sidste problem, det er jo, at man skal have varmen igennem. Og det kan du få ved for eksempel at prøve med at starte med at tænde op med en avis, for ligesom at få den der kuldebro, eller hvad det hedder, en lille kuldeprop i skorstenen væk. Problemet er jo så bare, hvis det ikke rigtig lader sig gøre i første hug, så får du endnu mere røg ind i din stue. Så den effektive, rigtig gode løsning på det problem, det har jeg faktisk stående herovre. Jeg har fået lov at låne sådan en røgsuger som denne her. Denne her hedder Draft Booster og er faktisk et gør-det-selv-projekt. Man må gerne montere sådan en her selv, eller i hvert fald denne her, må du gerne montere selv, fordi som du kan se, sidder der allerede et stik i den anden ende. Så det her, det er altså noget, du godt må og typisk også sagtens kan finde ud af at sætte op. Du kan altså godt få din skorstensfejer til at hjælpe dig, hvis du ikke kan lide at kravle op på taget. Det kan han sagtens gøre for dig. Og et af de spørgsmål, man så møder, når man sætter sådan en her på, det er, hvad så med skorstensfejeren, når han skal gøre rent i skorstenen? Ja, men prøv at se her. Der sidder sådan en lille split, som han så trykker ind. Og nu ved jeg ikke, om jeg lige kan gøre sådan der. Så kan han åbne låget på den, og så kan han altså komme denne her vej med sin kost. Og nu vi er hernede, så kan du jo lige få lov at se, hvordan den egentlig virker, fordi det er jo kun i starten typisk, at du behøver at køre med denne her. Så kan man jo også lukke den igen, og så kan røgen altså, som du kan se, frit vandre igennem denne her røgsuger. Og prøv at se, den der propel, den sidder her og virker med sådan nogle skovle. Så hvis du nu starter den op i starten, jamen så begynder den jo at suge i skorstenen. Og hvis du så slukker den igen, jamen så sidder den jo og gør sådan, så røgen stadigvæk kan bevæge sig frit igennem. Det var lidt om røg den forkerte vej, og altså lige pludselig den rigtige. Hvis du vil vide mere om, hvor man kan købe sådan en herhen, og hvad den koster, og i øvrigt lidt flere tips til dig omkring røg og brændeovne, jamen så skal du gå ind på det link, der kommer til dig op i kanten af et af hjørnerne af skærmen. Jeg håber, du kan bruge tippet, og velkommen til dig, der ikke har noget mod at holde dit eget hjem ved lige.